Hej, det er Bjørn her fra SecPro Sikring. I den her video der vil jeg fortælle om en ny revolutionerende søgefunktion, som Dahua har fået på deres videoovervågning. Det hedder AccuPick, og det vil spare dig som bruger af videoovervågning for rigtig meget tid i forhold til, når du skal ind og søge på videoovervågning, og når du skal finde personer, og ikke mindst tage backup af dit videoovervågning. Men lad os prøve at kigge på, på udstyret og hvad der skal til. Vi kender alle sammen det, at vi har optaget noget videoovervågning. Vi finder en person. Det kunne være i en dagligvarerbutik, eller i et storcenter, eller lignende. Det kunne være en boligforening. Typisk vil man jo have sin almindelige søgning, hvor man her på skærmen kan gå ind og klikke og få et billede frem. Og så er det jo egentlig at spole lidt frem og tilbage, indtil man har fået fundet den person, man gerne vil finde. Tit og ofte, så er det en meget langsommelig proces, især hvis vi skal ind og for eksempel i en butik, at man har mistænkt en person for at lave tyveri, at vi skal ind på 10, 15, 20 kameraer og finde vedkommende. Bagefter skal vi ind og lave backup af det, som dokumentation til politiet måske. Det kræver enorme mængder ressourcer, menneskelige ressourcer, at sidde manuelt og søge det. Det er sådan, man har gjort indtil videre. Nu har Dahua med deres nye AccuPick-funktion gjort det meget, meget nemmere. For at få AccuPick til at fungere, så er der lidt krav til udstyret fra Dahua. Vi har i vores egen videoovervågningsflyer lavet et lille logo ud for alle de produkter, hvor at vi understøtter AccuPick. Men helt overordnet, så betyder det, at de kameraer, man bruger på Dahua, som skal understøtte AccuPick, det skal være Dahuas 5'er serie kamera, det vil sige, at vi har et 5-tal i varenummeret til at starte med, og de skal også slutte på S3. Det er kravene til kameraerne. Går man videre til optagerserien, så skal det også være en 5'er serie og have EI i varenummeret. Det er sådan set de eneste to krav, der er. AccuPick er som standard sat til, så du skal ikke ind og slå noget til. Det kører som standard på tingene. Når du har 5'er serie kamera og en værn, så har du AccuPick som standard søgefunktion. Og lad os prøve at gå ind og kigge på, hvordan det virker. På skærmoptagelsen, som vi ser her, der har jeg til en messe, vi havde, opstillet tre kameraer for at få lidt forskelligt data ind. Og vi kunne prøve at tage her klokken 8:55. Hvis vi tager 8:55 her. Nu kan man se mig i bunden på billedet her. Jeg står lige og justerer lidt på kameraet, og vi kan også se, at den laver en blå firkant rundt om mit ansigt for at vise, at den har detekteret mig. Vi kan se, at der bliver lavet en blå firkant rundt om mig nu her. Hvis jeg går ned i bunden på mit forstørrelsesglas, trykker på AccuPick, og jeg trykker, der kan vi se, at der kommer et lille søgeglas rundt om mig som person her. Det er sådan set det eneste, vi skal. Så vil den gå ind og finde alle de billeder, der er af mig. Og nu kan vi lige prøve at sætte, at vi gerne vil have hele den dag, vi har været der den 9. juni, var det? Til klokken 16 og tryk på søg. Prøv lige at se, hvor nemt det var. Nu har vi fundet alle de søgeresultater fra de tre kameraer, hvor jeg har været på. Oppe i toppen heroppe har vi en procentsats, vi kan sætte, og det er i forhold til algoritmen i systemet, hvor nøjagtig den skal være. Det er klart, jo højere vi sætter den, jo færre billeder vil jeg få, men jo mere præcist vil det også være. Nu har vi sat den til 87%, og nu tog vi jo udgangspunkt i, at jeg stod ude ved kameraet med en computer og testede. Vi kan lige prøve at lave et billede her. Det er fra vores messestand. Der kommer jeg lige gående. En anden rigtig, rigtig smart ting, det er, når
man søger i en video. Nu kommer jeg for eksempel gående her igen. Vi prøver lige at tage næste klip. Her kommer jeg gående igen. Og tænk, selv bagfra kan den registrere, at det er mig, der kommer. Vi kommer gående igen her. En anden rigtig smart ting, når vi er inde i en AccuPeak-søgning, og vi har fundet mig som person. Hvis jeg nu var i en gruppering, det kunne være, at vi skulle finde mig sammen med en anden person. Det kunne være, at jeg havde, lad os sige for eksempel, i et storcenter, hvor jeg har mit barn med ind og går med barnet i hånden, at mit barn er blevet væk. Jamen, så kan man finde mig på overvågningen, gå ind og finde barnet sammen med mig, når vi kommer ind, og på den måde så har du også barn, man kan søge på og lynhurtigt finde frem til vedkommende. Nu kommer jeg gående forbi kameraet her, og lige bag ved mig kommer Lars fra DanSafe. Ham går vi simpelthen ind og siger, ham vil jeg egentlig også gerne finde videoovervågning med. Nu går vi ind og kigger på Lars, og så finder vi egentlig billeder af Lars, der har været her. Den står som standard til 80% på søgningen. Vi prøver bare lige at sætte den op til 84%, og så kan vi jo prøve at finde Lars her på et af de andre kameraer. Nu har kameraet allerede detekteret, at han kommer gående her. Vi kan se, at der lige kommer en firkant om ham. Allerede hernede bagved har algoritmen i systemet registreret, at det med stor sandsynlighed er Lars, der står der. På den her måde her, der kan vi altså lynhurtigt gå ind og vælge eller pick en person eller et køretøj, og systemet vil finde lignende køretøjer eller personer, og vi kan justere følsomheden ud fra det. Det sparer rigtig meget tid, og det er på alle de kameraer, der er på systemet. Når vi har fundet en person, og vi går ind og trykker på vedkommende, og vi får en masse billeder op, som vi har gjort her, jamen så kan jeg egentlig ret nemt gå ind og sige, at de billeder, jeg finder frem her, som er relevant for mig, går jeg ned og tager backup af, og kan lynhurtigt kombinere en video og smide den over på min USB-pind, og så har jeg egentlig taget backup af en eventuel indbrudstyv, der står i min videoovervågning. Det tog ikke lang tid. Så med Dahua's nye søgefunktion AccuPeak, der kan du spare rigtig meget tid, og du kan finde de ting, du leder efter på en meget, meget nem og hurtig måde.